Det er i dag fastelavns søndag, og jeg læser fra første tekstrække. Epistlen skriver apostlen Peter i sit første brev. Kristus led en gang for menneskers synder, som retfærdig led han for uretfærdige skyld, for at føre jer til Gud. Han blev dræbt i kødet, gjort levende i ånden, og i den gik han til de ånder, der var i fængsel og prædikede for dem. Det var dem, som var ulydige, dengang Gud ventede langmodigt i Noas dage, da arken blev bygget. I den blev nogle få, nemlig 8 sjæle, frelst gennem vand. Det vand er et billede på den dåb, som nu frelser jer. Ikke en fjernelse af legemets snavs, men en god samvittighedspagt med Gud, ved Jesu Kristi opstandelse, han som er faret op til himlen og sidder ved Guds højre hånd, efter at engle og myndigheder og magter er blevet underlagt ham. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. Der kommer Jesus fra Galilea til Johannes ved Jordan for at blive døbt af ham. Men Johannes ville hindre ham i det og sagde, jeg trænger til at blive døbt af dig, og du kommer til mig. Men Jesus svarede ham, lad det nu ske, for således bør vi opfylde al retfærdighed. Så føjede han ham. Men da Jesus var døbt, steg han straks op fra vandet, og se, himlene åbnede sig over ham, og han så Guds ånd dale ned, lige som en due, og komme over sig, og der lød en røst fra himlene, det er min elskede søn, i ham har jeg fundet velbehag. Amen. I dag vil jeg i min prædiken komme ind på nogle af denne særlige dags mange forskellige temaer. Det er jo fastelavns søndag, og vi har lige hørt om dengang Jesus blev døbt. Det er såmænd også denne dag, at mange fejrer en romantisk valentinsdag. Desuden er det vinter på en måde, som vi sjældent oplever, og coronaen hærger stadig. Så der er sandelig nok at tage fat på, og jeg vil begynde med grunden til, at vi er samlet til andagt. Vi begynder med grundlæggeren af kristendom, og med ham, som er centrum for vores tro, og med det tegn, dåben, vi har fået på vores nye aftale med Gud. Da Jesus blev døbt, fortalte Gud åbent om, at Jesus er hans elskede søn. Guds kærlighedserklæring gjaldede ud af himlen. Det blev tydeligt for enhver, der var til stede ved dåben, at Jesus var en ganske særlig mand. Og Jesus selv måtte pludselig stå ved, at han ikke længere blot var manden Jesus, men at han også var Guds søn. Han havde med dåben fået et officielt mærke på sig, et vandmærke af Guds kærlighed. Et mærke, der satte sig fast med vand, og som er blevet udbredt som et symbol og frelsermærke for os alle på, at vi som døbte er i et særligt kærlighedsfællesskab med Jesus. Da Jesus var blevet døbt ned i flodens klare vand og døbt, steg han op og gik i gang med at være Guds søn. Det vil sige, at han blev frelser for fortabte. Og det betyder, at han begyndte at leve udelukkende af tro og kærlighed. Han helbredte syge, tilgav synder, hjalp de søgende, sultne og sørgende. Og ikke mindst så hjalp han mennesker med at tro på den almægtige og nådige Gud, som er vores himmelske far. Det var naturligvis en kamp for Jesus at leve på den måde, hvor han satte troen på Gud øverst i sit liv, sammen med kærlighed til sine medmennesker. Af kærlighed til mennesker troede han på Gud, og at tro på Gud elskede han sine medmennesker. Tro og kærlighed kan ikke adskilles. Fordi Jesus levede sådan, blev han af hårdhjertede mennesker dømt til at lide en forfærdelig død på korset. Det var og er uforståeligt, at mennesker både dengang og nu reagerer med så hård afvisning på Guds ønske om, at hans omsorg må nå ud og ind til alle mennesker. Men sådan er synden, den ødelægger alt det gode Gud sender til os. Fordi Jesus levede så uselvisk og døde uden at miste troen på Gud,
og døde uden at miste kærligheden til mennesker, så blev han oprejst påskedag. Men han levede ikke et nemt liv. For et liv i trofast næste kærlighed er enormt opslidende. Jesus tog nogle gange derfor ud i en ørken eller op på et bjerg, for at slippe fra larm og mennesker og bare være alene. Derude eller deroppe spiste han ikke noget og drak ikke noget, men han forholdt sig roligt og fastede for at få ro i krop og sind. På samme måde som menneskemylder og livslarmen kan forstyrre os, fordi vi ikke får ro til tro, sådan kan også mad og drikke nogle gange forstyrre os, så vi slet ikke kan lytte til Gud. Mennesket lever ikke af brød eller fastelavnsboller alene, og derfor er der en god pointe i at faste fra blandt andet mad og andre opmærksomhedskrævende og forstyrrende ting i længere eller kortere perioder, så man i stedet kan fordybe sig i bibellæsning, kirkegang, bøn og salmesang. Det er sådan noget, der var meget almindeligt førhen. Og fastelavn er sådan set en periode, hvor man faster fra noget, for i stedet at fordybe sig selv og sine tanker i den kristne tro. Bibellæsning, salmesang, kirkegang og bøn. Man faster for at forberede sig til noget, og fastelavn er begyndelsen på fastetiden og forberedelsestiden ind til påske. I påsken hører vi om kampen mellem liv og død, had og kærlighed, og det tema har eksisteret lige så længe som mennesker. Nogle har brugt døden som skræmmemiddel, men som kristne skal vi ikke være bange for døden. Sådan tænkte også de kristne, der levede for flere hundrede år siden, og dermed kommer vi frem til Valentin. Valentin var en mand, som levede i 200-tallet. Han var døbt, han var kristen, og han var en præst i Italien i tiden under det store romerrige. Ifølge historierne om ham, viede han i hemmelighed unge kvinder og mænd, så mændene slap for at gøre tjeneste i den romerske hær. Det ville den romerske kejser naturligvis ikke finde sig i, så Valentin fik valget, at han enten kunne fornægte kristendommen og beholde sit hoved, eller at han kunne beholde kristendommen og miste sit hoved. Valentin hverken kunne eller ville fornægte sin kristne tro, og kaste sig på knæ for kejseren som en hadefuld afgud, så han gav gerne afkald på sit hoved. Han beholdt jo dog sit hjerte. Når mange i dag fejrer Valentins dag med osende romantik, så skyldes det altså den mand, der for 1900 år siden ikke ville lade verdenshadet vinde over Kristus kærligheden. Hovedet faldt, men hjertet bestod. Fornuften svinger sværet, men troen holder sig til hjertet. Derfor er symbolet på kærlighed også et hjerte. Denne fastelavns søndag kan vi desværre ikke samles til vores traditionelle fastelavnsfester med tyndeslagning og hygge. Og nogle går endda hen og bliver ensomme bag mundbind og afstandskrav, albuehilsner og virtuelle fællesskaber. Derfor vil jeg opfordre til, at vi efter andagten tager et par hjerter med herfra i dag, som vi giver videre til andre. Der ligger hjerter ude på bænkene. Man kan skrive en hilsen på dem. Man kan lægge hjertet i postkassen. Hænge det op som pynt uden for et hus og så videre. Når vi bruger fantasien, så kan vi jo godt sende en kærlig hilsen til hinanden uden at overtræde de forskellige restriktioner og uden at sprede smitte. Det er ikke coronasmitte, vi skal sprede, men en glædelig tanke og kærlighed. Ikke nødvendigvis en romantisk kærlighed, men den kærlighed, som Jesus også delte ud til alle, som manglede, og han mættede dem med sin kærlighed og slukkede deres tørst. Her i vinterens kulde er der mange, der fryser i ensomhedens stuer og i ufrivillig alenetid. Andre har forfrysninger i hjertet af skuffelser over livet. Hos andre igen er troen og håbet blevet kølet ned, fordi livet har givet for stor modgang og for megen smerte.
Derfor må vi gøre noget. For vi er døbte med håbets tegn og frelsermærke. Vi skal række ud, det siger Gud. Række ud og varme de fattige og arme. Vi skal ture leve med det håb, vi fik i vores dåb. Et håb, der sender os derud, hvor mennesker har brug for Gud. Hvor kulden knuger krop og sind. Hvor mørket er tungt og lyset vil ind. For vores sygdom, synd og sorgen nager. Der skal vi elske vor næste, så det Gud behager. Glædelig fastelavns søndag. Amen. Lad os alle bede. Vor far, du som er livets og kærlighedens kilde, øs op til os, så vi ikke skal tørste efter godt liv, og så vi ikke skal mangle kærlighed. Ved vores dåb blev vi overøst med håb. Lad håbet spire i os som tro, så vi kan vokse og leve i den kærlighed, der rækker ud med budskab fra Gud. Fjern frygten og angsten fra vores hjerter. Gør os glade for at leve og for at være her i kirken. Gør os glade for at kunne elske og selv blive elsket. Jesus, red os og frels os hver dag og hver gang, vi fortaber os i alt det, der hverken glæder mennesker eller Gud. Vi er fulde af vand, men skab vandet om til vin, så vi kan leve med saft og kraft og smag. Gode Helligånd, styrk vor hånd og livsånd, så vi kan stå imod modgangen og altid må finde trøst i tro, håb og kærlighed. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. I Jesu navn. Amen.